Vi er OEG Green. Vi vil hjælpe dig med at tage ansvar for vores fremtid og vise dig, hvordan vi i fællesskab kan nedsætte CO2-udslippet. Vi må passe på vores verden sammen og forhindre, at vores verden brænder op i vores hænder. Produktionen af strøm har skabt et kæmpe CO2-udslip, som har forurenet vores planet. Isen smelter, vandet stiger, og den stakkels isbjørn uddør snart, hvis du ikke gør noget. Drivhusgasserne har en katastrofal betydning for jorden. Når solens stråler drager mod jorden, så vil de enten ramme CO2-laget og kan dermed ikke komme ind til jorden, og der vil skabes en voldsom kulde. Ellers så trænger solstrålerne ind, men på vej ud, så støder de på CO2'en og skaber dermed en livstruende varme. Vi brænder for verden, mens der er folk, der forbrænder vores verden. De naturlige ressourcer vil snart blive opbrugt, og dermed løber vi tør, hvilket skader verdens kredsløb. Med solcellevinduer kan du være med til at redde verden, forhindre voldsomme klimaforandringer, forhindre naturens undergang. Og udover det, så kan du spare mere end 50%, fordi det er så meget billigere. Vi kan med solcellevinduer bruge dagslyset til at skabe energi til vores hverdag. Billig naturlig energi giver naturlige smil. Gør en forskel.